Ja, men vi kan da godt gøre klar, Per. Du kan godt tage ham foran. Ja. Så jeg spurgte som skidt, eller hvad? Nej. Hvad siger du? Nå, hvordan den kan havne i jeres båd? Ja. Det var fordi, vi rakte det ned til Bjarne, som bare smed helt lort ind i jeres båd. Også vores madpakke. Ja. This is Flying Master Bornholm. This is Flying Master Bornholm. There's approximately 10 minutes to the next start. We have a lot of room up here, so please do come forward. Ja? Ja, det er Trolling Master Bornholm. Nå, var det nu, Christian? Ja, lige 2 sekunder, men vi sejler lige snart, vi kan komme ud her. Vi lægger bræk. You too? Ja. Ja, ja. Her er Trolling Master Bornholm, her er Trolling Master Bornholm. Der er cirka 8 minutter til start på Blå Grube, cirka 8 minutter til start på Blå Grube. Og vi har god plads heroppe, så stille og roligt fremad. Når vi kommer derud, kan du så se, hvis du kan se Dylfi nogle steder, så kan vi lige se, om vi kan komme over i nærheden af dem. Du har 5 minutter. Ja, ja. Mm. Er det dem, der ligger derude til højre? Jeg kan ikke se dem. De må sgu da være her. Det er jo nærmest en ubåd, så lav som den ligger jo. De ligger derovre til højre. Der ligger de der. Ja, bliv I bare her. Husk, han tæller ikke ned. Hvad? Jeg siger, husk, han tæller ikke ned. Nej, men han sagde, der er cirka 7 minutter til start. Nej, 4 minutter til start før. Nå. Nå. Hvad sagde han? Så siger jeg, at noget andet. Vi ses på den anden side. Ja, i lige måde. Nej, ikke alt for meget. Du skal ikke proppe de der flasker på, det skal du have. Ja, vi har lagt bananer i din. Trolling Master Bornholm, der er cirka 1 minut til starten. Approximately 1 minute to the start. Hvad er minutter til de starter? Har du kurs? Nej, vi skal den vej. Ja. Den der kasse skal ikke stå der. Var det starten? Ja. Det var sgu da ikke et minut, var det det? Nej, en. Så er det tid til at fange lejsbær. Lejsbasser. Hvordan ser det ud med autopiloten? Det ser godt ud. Vi har sat den til at zigzagge lidt. Det ser godt ud. Og dybden, den siger 42 meter. Så er det tid til at fange laksebasser.
Jeg vil have den orange. Hvem får den første? Jeg vil have den orange. Hvem får den første lejs? Ja! Så, nej, du fik den første lejs. Nu fik jeg en mere. Hvem så? Nej, det er nemt at hive laksebasser op her. Nej, hov. Med dig. Nej. Hey. Jeg fører du. Jeg fører. Nej, nu er jeg tre. Nej, det har jeg ikke. Hvor mange har du? Jeg har fire. Kom så. Den er min. Den er min, nej. Den gider slet ikke at åbne. Laksen bider ikke lige nu. Der er noget galt med den der. Den er ikke sulten. Det er laks. Har du set den? Ja, den sprang derude. Nej. Lige bag. Så, nu tager den noget udløb. Lige bagved. Okay. Emilie til Lille My, så er der wub-wub og ding-ding. Sprang måske en halvanden. Det er jeg fandme glad for at høre. Er det rigtigt, Per? Ja. Okay. Den står bare derude. Har du markeret forresten? Er det en, der kalder os? Ja. Kan du tage den? Hvad siger du? Kommer der en tæskende der? Er det Søren Sille? Den står bare stille. Ja. Jeg har døde arme. Åh, fuck, jeg fryser. 380 fod. Jo, det er Sille. Medstrøms, Per. Hva? Medstrøms. Ja. Du kan godt ligge nettet, der går altså noget endnu. Prøv at se. Jeg siger det, Christian. Den hoppede halvanden, måske 2 meter op. Er det rigtigt? Ja. Tænk, what the... Nøj, det er koldt. Ja. Men man får også lidt varmen inde i hjertet. Skal den bare ombord, Per? Og jeg har nogle kasser, mand! Ja, det er den derude. Prøv at høre, hvis jeg står over og netter den af helvede til med sidste år. Ja, ja. Ja, det er ikke godt. Nej. Ja, det var fandme også på tide! Den er fandme langt ude endnu, mand. Den stod sindssygt. Ja. Nå, men så går jeg ind og får varmen, altså. Er det Tobi? Jeg kan ikke huske det, Per. Og inden vi har prøvet så meget forskelligt.
Ja. Ja, bare lidt, bare sig lidt. Det skulle vi også have haft af. Ja, men det var ikke det. Du skulle have holdt fast i den, ja. Ja. Den går dernede. Ja. Det var den ikke. Du bliver nødt til at gå derover ned bagved. Den er fin! Tak! Har I fået noget i dag? Okay. Åh, kæft, det var godt det der. Jeg havde sagt, at vi skulle aldrig herover mere. Det kan godt være, at vi skal alligevel. Ja.